Det næste Call of Duty-spil kommer til Game Pass. Zelda er tilbage i en lidt klodset, men fin Lego-form. Og Warner Bros. Er efter en Mortal Kombat-YouTuber. Det her er Spilnyhederne. Velkommen til Spilnyhederne, hvor det ikke har været den mest aktive spilnyhed uge, der har været her. Men der har været nogle små juicy bits her. Ja, ja. Det er lidt anderledes, det er jo mig og Bente, som der sidder her som værter. Så det bliver ret interessant, og der er nogle ting, som jeg ved i hvert fald, du nok interesseret i. Ja. For eksempel, den første nyhed, det er Call of Duty. Ja, men der er faktisk flere nyheder i den her omgang her, der interesserer mig. Ja, Call of Duty, ja. Black Ops, nyt Black Ops er annonceret. Ja, Black Ops 6, det vil så sige, at Cold War, det er talt som Black Ops 5 i hvert fald. Det er jo blevet annonceret af Microsoft, fordi de har jo købt, jeg skulle lige sige Blacktivision. Blacktivision. Activision og Blizzard, ja. De skulle da hedde Blacktivision, det er Activision og Blizzard trukket sammen, det er perfekt. Du har fattet noget, jo. Men no. Call of Duty, Black Ops 6 blev annonceret, de er lige nu købt med nogle teaser, og det er fordi, at den 9. juni, der kommer der jo Xbox Showcase, hvor efter den, så er der en særlig Call of Duty Showcase, hvor man så får lidt mere info omkring det kommende Call of Duty-spil. Hvornår det udkommer her i år. Vi regner med, det i år, det udkommer, ikke? Og hvad det kommer til at koste og alle mulige andre ting. Men allerede, det behøver du ikke bekymre dig så meget over, fordi at det er allerede annonceret til Game Pass. På day one. Det er meget sjovt, fordi at Call of Duty, det var en af de titler, som PlayStation var lidt urolig for, da den her handel gik igennem Activision Blizzard. At de ville misse ud på et eller andet plan, fordi at Call of Duty er et af de mest populære spil på PlayStation. Men det er blevet confirmed til, at det både kommer til Xbox og til PlayStation. Ja, men jeg tror, de kommer til at græde på det her. Desto mere vi kommer frem i tiden, desto mere så tweaker de den lige lidt. Så kommer det til, som en dag 1 titel til Game Pass, ikke? Ja. Og det er jo bare endnu en måde at styrke deres i foran fremragende bibliotek på. Men jeg er faktisk mest interesseret i, hvad kommer de til at gøre med Nintendo? Fordi dem havde de jo også lavet en aftale med, at de ville smide Call of Duty på deres platform, og vi har stadig ikke set eller hørt noget, så kan det godt være, at der måske nogle gamle Call of Duty-spil bliver genudgivet til Nintendo. Hvem ved? Ja, måske. Man tager Switchen er jo også ved at synge på sidste vers, så det kan også være, at de bare gemmer det hele til Switch 2'eren, det eller hvad nu det bliver, Super Switchen. Men, Super Switchen, det er faktisk et rigtig godt navn til det egentlig. Ja. Jeg sidder og tænker, hvad skulle det næste navn være? Super Switch? Super Switchen. Ja. Så er den her med et drøn nyt Call of Duty Modern Warfare 1. Ja. Er der et særligt Call of Duty, som du godt kan lide? Ja, Modern Warfare. Det er Modern Warfare. Ja, det første Modern Warfare gjorde virkelig indtryk. Og jeg tror også, fordi Black Ops-serien og Modern Warfare har i mit univers ligget sådan lidt og battlet. Så for mig har det været Modern Warfare. Som jeg har været mest hooked på. Og ja, præcis. Og så sidenhen, så er det jo gået over til, at nu spiller jeg stort set kun Warzone, når jeg spiller Call of Duty. Jeg har det lidt svært med at spille kampagnerne. Jeg synes simpelthen, det er kedeligt. Og det var lige til info for folk, som der enten lytter eller ser det her for første gang, så havde vi lige Muni over i hjørnet, som der står og taler i mikrofonen jo. Så vi har lige en ekstra person, der lige dukker op her. Nej, men det er fordi, så nu laver vi det her, vi laver de her spilnyheder live, jo, og derfor så er det lige lidt anderledes. Ja. Black Ops er på vej, og det kan vi glæde os over, hvis man er til Call of Duty, der har været ret meget. Mm-hmm. Men det er ikke den eneste Microsoft-nyhed, vi faktisk har. Fordi at udover Activision Blizzard, hvem har de ellers også lige købt for noget tid siden? Bethesda, yes. Og der er det faktisk, at der har været rygter. Skyrim kommer igen. Ja, yeah, der var ikke Skyrim kommer igen, men det kunne heller ikke undre mig, at de lige pludselig siger, ej, nu kommer Skyrim til Android-telefonen. Lad os malke Skyrim-kort lidt mere. Men det er det faktisk ikke. Det er faktisk det andet firma, et software inde hos Bethesda, fordi at der har været rygter og snak om, at der kommer et nyt Doom-spil. Og så har det så har hjemmesiden Inside Gaming faktisk haft lidt af et scoop, hvor at de har fået snakket med nogen og fået lidt info om, at der er rygter om, at under Xbox Showcase her den 9. juni, så skulle der nok blive annonceret det kommende Doom prequel, tror jeg nok der hedder, som der hedder The Dark Ages. Ja. Og det var jo førhen under kodenavnet Year Zero, Dark Ages, Medieval, tror nok også det hed, eller sådan noget, ikke? Og det er der, hvor rygterne sådan ligger på, at det her det måske kommer til at foregå i fortiden, sådan lidt middelalder-doom. Mhm. Og
det er der, hvor det bliver meget, meget spændende, fordi et Doom, der foregår i middelalderen, kommer der så måske stadig til at være, hvad hedder det, shotguns og sådan nogle andre ting? Eller kan det være måske, kan der måske være en lille, hvad hedder det, collaboration med dem, der lavede Heksen? Fordi jeg sidder og tænker på, Heksen var sgu da i middelalder Doom. Mm-hmm. Førhen jo, ikke? Ja, de er nok inspireret i hvert fald. Mm. Men det er meget sjovt, synes jeg, at de puster liv i Doom igen. Det er jo en old school traver, må man sige. Men, Og det skulle efter sigende have været under udvikling i 4 år, det her Doom-spil. Og det er jo nogenlunde lige så lang tid, det, vi har siddet og ventet på Doom Eternal, ikke? Der kom i 2020 jo, ikke? Så det er jo normalt lige så lang tid, som jeg plejer at sidde på toilettet. 4 år? Okay, ja, så kommer der et nyt spil. Jamen, det, bum, så er der nyt Doom. Jamen, det, altså, ens, når man er færdig med en toilet, så ligner der også bare et Doom-map. Altså, det, ja, ud det er spændende, det, men de skal nok finde ud af at få inkorporeret våben, det er helt sikkert. Ja, men det er også det, jeg tænker. Altså, men man kan også sidde og tænke, var det ikke også lidt det i Evil Dead, hvor han også var i, ham der Ash, han var i middelalderen, men han havde stadig sin motorsav og alt det der. Muligvis også sin boomstick, tror jeg nok også, han havde. Det er jo bare et spil. Ja, det er jo bare. Men den 9. juni, det bliver vi meget klogere, når Xbox de holder deres showcase. Ja, der bliver en masse ting der. Ja, det er sjovt, fordi juni måned er jo normalt sådan, per tradition, så er det jo sådan en, det er en vild måned, når det gælder sådan spilnyheder, fordi tidligere var det E3, og nu er det jo Summer Game Fest og showcase fra den ene og fra den anden, og, og det ser ud til, at juni stadigvæk altså, kommer med en masse spilnyheder. Ja, og vi regner med, at der jo sikkert også er alle andre. Lige nu er det jo bare mest Microsoft, vi har hørt rigtig meget om jo. Devolver Digital har også været lige ude og fortælle, hey, vi har stadig vores Devolver Direct, hvor vi laver masse chaos, woohoo, lol, random, internet humor, ikke? Og ja, Nintendo kommer over til juni. Der sagde de jo, at de vil komme med en Direct her i løbet af juni måned. Dog ikke nævne den nye Nintendo Switch. Super Switchen. Ja, Super Switchen der. Det kommer ikke til at ske, så lad være med at spørge dem. Men Sony har vi stadig kørt noget om. De kommer alle sammen. De kan ikke ligge i skyggen af hinanden. Så selvfølgelig kommer der en masse nyheder i juni måned. Lige nu så er der meget på rygteplan. Juni, juli, august. Og basically, altså Summer Game Fest er jo en lang en. En sådan meget bred en her, ikke? Altså det fede er jo så, at så udmønter det sig ligesom i Gamescom, som er i Köln, hvor nogle af de ting, der måske bliver fortalt om, de også skal blive vist, ikke? Ja. Så man kan sådan få syn for sagen sådan i virkeligheden. Mm-hmm. Fordi Gamescom, den store messe, den kommer i slutningen af august i Köln. Ja. Hvis ikke man kender til den, så tag det ned, hvis jeg har mulighed for det. Førhen kendt som E3 genudsendelsen, men nu er det E3. Ja, det er E3's kæmpe, gigantiske storebror i forhold til størrelse i hvert fald. Ja, præcis. Men nu nævnte jeg jo Nintendo før, hvor at, vi ved jo ikke, hvornår der kommer en Direct og alt det der. Men Nintendo har lige været ude med endnu et collab her i går, og det er med danske Lego. Ja, det er Legend of Zelda, der får sit helt eget Lego-sæt, hvor du kan få bygget dit Deku-tree fra Ocarina of Time og Breath of the Wild, hvor at både Link og Zelda vil medvirke som figurer, og Koroks, de her træmennesker. Jeg bliver jo helt glad, når jeg ser det der, Michael. Og det er sådan, altså, for mig sådan, så Lego, de laver mange geniale ting, og jeg synes, de har lavet rigtig mange geniale Star Wars ting med Dødstjernen og alt muligt andet. Og så har de også begyndt at lave rigtig mange fede Nintendo ting. Og der har det været rigtig meget med Super Mario-universet. Så jeg er jo glad for, at nu kommer der noget Zelda. Og jeg kunne forestille mig, at det her det er sådan noget, jeg vil prøve at få fingrene i, og så bare gemme det. Ja, fordi det er lige. Altså, jamen, du siger, du er glad for det. Er du 2300 kroner glad? Okay. Så, der ved jeg, at jeg bliver nødt til at trække på nogle pressekontakter eller et eller andet. Fordi 2300, wow. Det er også lidt af en pris, men det er også det er bare lige for at vende tilbage til det. Og så tror jeg faktisk ikke, det er helt dumt det her med at holde på det, fordi jeg kunne forestille mig... Der her på 2349 kroner. Ja, og det er fra den danske hjemmeside, altså. Ja, jeg kunne forestille mig, at det bliver sådan et samleobjekt på sigt også, ikke? Du ved, så hold fast på det, så skal du nok blive endnu flere penge værd. Ja, præcis. Og det bliver udgivet den 1. september, hvilket er sådan 18 dage før min egen fødselsdag, så jeg har en undskyldning for at hive min konto der, ikke? Ja. Mor, far. Det er lille Michael, der ringer. Jeg vil gerne have Lego-klodser. Nudler endnu en gang i aften. Ja, jeg har ikke andet, jeg kan købe. Yum-yum-suppe. Hvor lækker var det med rejer i det? Ej, hvor fancy. Men det var også det, de har lavet altså mange collabs. Godt nok til dyre priser, ikke? Det seneste, de ellers lavede, det var Pac-Man.
hvor du kunne have sådan en egen Pac-Man arcade, det var også omkring 2000, ikke? Og de har jo haft Lego Bowser. Atari. Op, og Atari-maskinen. Ja, de har haft mange fede ting. Det var rigtig fedt. Det er også meget sjovt, nu ved jeg godt, at nu springer vi lidt i det. Det er fordi, vi laver nyhederne her live, og der bliver skrevet live-channen, wow, Lego Luxus. Det kunne de godt have en linje, der hed, fordi at de har jo altid noget Lego Tech og alt muligt andet, ikke? Ja. Lego Friends. De kunne godt have Lego Luxus, fordi det er virkelig, det er nogle hamperpriser. Ja. Og så skal jeg så udover deres basisklodser, vil jeg sige. Så skal, de, så skal de også skrive det sådan rigtig armeragtigt med et O og et G. Luxus. Ja. Og så skal han være alle super duper bare stå ved siden af. Der bliver skrevet rigtig mange gode ting i chatten, så tak for det, Jeff, at jeg er der sammen med live. Ja. Dem, som der normalt udgiver Lego-spil, er Warner Bros. Men det er jo så ikke Lego, vi skal snakke om, men vi skal snakke om Warner Bros. Det var lige en rigtig, rigtig shitty segment, jo. Yeah. Det hører jeg, der er en konkurrence om her. Ja, yeah, det er nærmest som en kampsport, jo. Ja, yeah. Hvem kan lave den værste segway? Men i hvert fald, Warner Bros., de lever lidt af en Nintendo og kommer efter, hvad hedder det, folks YouTube-kanaler med nogle lidt forbudte indhold. Yeah. Og det er, fordi der er en YouTuber ved navn Toasted Shoes. No. Ret sjovt navn egentlig. Han har delt på X, altså før han kendt som Twitter, at han er blevet sådan, han har fået en cease and desist fra Warner Bros. Og hvad har han gjort? Det er, at han har, hvad hedder det, lavet mods til Mortal Kombat 1 med alle mulige forskellige karakterer, som blandt andet Disney-prinsesser, som vi ser her. Det er så ikke hans gameplay, fordi han har fået det fjernet fra sin kanal, men det er en anden, som der har brugt hans mods. Ja. Og altså, som man kan se her, ja, det er jo selvfølgelig voldsomt at se Disney-figurer, men det er jo også mærkeligt, at Warner Bros. Sender en season til sidst, og ikke Disney selv. Men, og der er alle mulige forskellige tanker om, hvorfor har de gjort det, fordi han har ikke engang kunne svare på e-mailen. De har bare sådan sagt, hey, fjern videoerne, eller så bliver vi nødt til at copyright strike din kanal. Så sådan helt slut med det, ikke? Jeg tror, Disney har ringet til Warner og sagt, lige hallo, hallo. Ja. Jeg tror lige, I skal sørge for, at jeres spil ikke kan måttes med vores smukke prinsesser. Ja. Det går ikke, at de hiver indvolden ud på hinanden. Ja, det kan godt være det. Han har jo netop sagt, at de sidste 6 måneder, hvor han har lavet alle de her, hvad hedder det, mods, der har jo ikke været nogen problemer. Selv Ed Boon, som der er manden bag Mortal Kombat, han har jo delt mange af modsene og været meget glad for det. Men det kan godt være, at det er Disney, der måske ringede til Warner Bros. Det kunne også godt være, at Warner Bros., der nu er lige kommet ud med deres genudgivelse af Multiversus, kunne også være, at de gerne vil lige have lidt mere fokus på deres, hvad hedder det, kampspil med forskellige properties som Rick and Morty og Snor og Snup og alt det der, ikke? Ellers så kunne det også godt være, og det er jo den anden ekstra ting, det var, at nogle af de eksklusive mods, han havde lavet, dem havde han gemt inde på sin Patreon, så man sådan lidt skulle købe dem. Ah, og ja, der kunne også ligge lidt der, ikke? Der er noget konflikt der, ikke? Hvis man tjener penge på noget. Men det værste er, at de ikke sådan kommer med direkte, hvad hedder det, forklaring på, hvorfor det er, ikke? Og det synes jeg er lidt nederen. Det synes jeg er lidt trist. Ja. Ja. Det sagde jo i virkeligheden, at hvis man ikke er bekendt med det amerikanske retssystem, så en cease and desist, sådan en, du skal stoppe med at gøre det, du gør nu, ellers kan der ske yderligere retlige skridt mod dig. Så det er, så det kunne have været værre. De kunne have præsenteret ham med et decideret søgsmål, men det er mere sådan en stop med at lave det, du laver nu. Advarsel. Det er en kæmpe advarsel, og han havde jo så skjult alle sine videoer. Altså, modsene er jo vel nok stadigvæk på internettet i en eller anden krog et sted, jo. Det kan han ikke stoppe. Nej, så han har fået det gule kort. Ja, han har fået det gule kort, jo, ikke? Og det var ærgerligt, jo. Men til gengæld, det har jo ikke stoppet ham fra modde alle mulige andre ting. Senest her for et par dage siden, så har han jo moddet Helldivers, hvor han har smidt Fedtmule og nogle andre karakterer. Han vil gerne have Disney ind. Ja, fordi det er faktisk ikke, det er ikke første gang, han faktisk er, der er nogen, der har været ud efter ham, fordi han faktisk også for, det har jeg så ikke noget b-roll til, men for nogle måneder siden, der var det, at Palworld kom ud, og der havde han moddet det med at smide Pokémon-figurer ind. Nå, nå. Der var Nintendo lynhurtigt til at sige, det gør du ikke. Luk det. Det er sjovt, Disney Deal Arts der, det var, du fyrte den af. Nå, hvad hedder det? Men altså, sådan er det jo, man piller med det. Men det var også det modding jo, hvor jeg kan forstå, ja, hvis han har det på Patreon, og han kræver penge på det, så kan jeg godt se, at han tager penge for andres properties, men når det er jo noget, man normalt gratis lægger ud, og det er jo ren og skær bare sådan dumt underholdning, så det er jo ikke lige noget, som man skal føle sig truet af som stort firma. Ja. Så har vi en sidste nyhed, en meget mere chill nyhed. Mm-hmm. Og det er, at CD Projekt Red, de har lige været ude med deres
indtjeningsrapport fra første kvartal i 2024. Hvordan går det for dem? Det går faktisk meget godt for dem. De siger i hvert fald, at der er meget positive anmeldelser på deres spil. Jo. Men en ting, som folk lagde mærke til, i hvert fald IGN... Men tjener de penge? IGN, ja, de tjener nok en del penge i hvert fald. Ja, men det var ikke det. Det var... Folk, de lagde mærke til noget på den her rapport, i hvert fald på det billede, som den lige blev vist her på skærmen, det var, at i starten af 24, så var der 17 mennesker, der sad og arbejdede på Cyberpunk 2077, og nu her i april måned, så blev det rapporteret, at der ikke nogen, der arbejder på det mere. Og det er første gang i 10 år, at der ikke er nogen, som der arbejder på det her spil. Så det er lidt en tegn på, de er frie, de er færdige. Ved du, hvornår, de er done. Ved du, hvornår Cyberpunk blev udgivet? Hvilket årstal? Det var i 2020. 2020. Så de har arbejdet fra 2014 i 6 år mm-hmm. til 2020, og så har de jo arbejdet videre på at opdatere spillet, fordi det kom ud i et buggy mess, ikke? Mm-hmm. Plus, der har været lige udgivet en kæmpe stor opdatering, eller DLC, Phantom Liberty, med Idris Elba i hovedrunden. Og de har i hvert fald haft virkelig travlt med det her spil, men nu virker det som om, at de har færdig med at udgive de forskellige patches og de forskellige opdateringer, og nu kan de fokusere på alle de andre projekter. Så Cyberpunk, det er sådan... Ja. De har fået fri. Jeg tror, at de har flyttet af afdeling, og så har de fået at vide, vi laver også et nyt The Witcher. Mm. Det er jo også dem, der står bagved det. Og så gør vi noget, ja, der var lige så godt, som træerne var. Og så må jeg altså droppe det der Cyberpunk, ja, der. Men det er stadigvæk 10 år i streg, har de siddet med det spil. Ja. Og så nu endelig, så får de sådan, hvad hedder det, så får de lov til at puse ud, ikke? Jeg synes, det var fedt at se det der med, ja, i starten, da man hørte nyheder om Cyberpunk, og ja, så var de første klip og sådan nogle ting, så var man meget sådan, okay, det bliver fuldstændig sindssygt. Ja. Så kom det ud, så var det ikke så godt, som man håbede på. Nej. Men så arbejdede de på det. Ja, når så arbejdede de på det, og så fik de jo faktisk gjort det til et rigtig godt spil. Så det er egentlig meget fint, det der med at se en gang imellem, at der er nogen, der godt ligesom, det er der mange, der har gjort. Altså det der med ligesom at komme ud, ikke at leve op til forventningerne, kom, ja, stærkt igen. Det begynder at blive en lidt nederen trend for tiden, desværre, hvor at man udgiver spil i en lidt for tidlig og dårlig tilstand, og så skal du sidde og vente i et halvt år på, at det egentlig bliver spilbart. Det er sådan lidt ærgerligt, du. Ja! Nå, hvad hedder det? Spilnyhederne. Ja, vi bliver nødt til at klippe ud tidligere, tror jeg, hvis vi skal følge det ur der.